og se, hvor mange timer, det regner det ikke lige. Nu tager nok 6,5 timer til New York, så er de så ikke derinde kl. 11 om aftenen, det er tiden er jo bagud. Det vil sige, de kommer så klokken er kun 6 om aftenen, og så de lander klokken 6. Det står der også, jeg ved ikke om det er lokalt 20.40, de lander kl. 8 om aftenen i New York. Og den er altså også forsinket, der står 16.20. Og den er altså forsinket. Og hvor skal den hen? Den skal til Las Vegas, der er nogen der skal Las Vegas, og 8.500 km. Den er splinter ny. Boeing, det er en 350. Den er ikke set før, det er sådan en Boeing, nej det er Airbus 350, en af dem der flyver allerlængst. Den skal til Las Vegas, se der har den, de har sådan mere avancerede winglets, man kan se den der. Så det er en af de er, det er en af verdens mest moderne airliner. Det er den, der kan flyve der op til næsten 15-16.000 km. Den kan flyve næsten dobbelt så langt. Den kan flyve fra London til Hawaii eller sådan. Så der er nogen, der skal til Las Vegas. De er jo endnu, de lander der. Så det er klokken 5 om eftermiddagen. De lander der om eftermiddagen. Så de lander klokken 8 om aftenen i Las Vegas lokaltid, så de kan nå til 9 timer. Kan man se der 8.400 km i landet, og det tager 9,5 timer. De kommer der klokken halv 8 om aftenen. Nej, de kommer der lander halv 8 om aftenen i Las Vegas lokaltid, så de kan nå op, tage på hotellet og gå ud og spise, og så gå på casino. Så er der en over en, der skal afsted der. De er til Boston. Den er vores 330. Boston. Det ligger sydlig i Uerne. Det ligger op nord for New York. Boston der. Men altså, det er jo ikke mennesker som mig, som skal kun eje 30.000 i hele deres livsopsparing, som tager en weekendtur til Las Vegas og bruger 19.000 kroner eller 24.000, så der er ikke sådan nogle mennesker, der har mange 100.000 kroner, nogle af dem jo. Og så der er sådan en kæmpe en der, de ejer hus og biler og sådan noget. Der skal til Chicago. Det er en Boeing 727 år gammel også. Chicago i USA. Derop der er et pænt stykke også. Det er sådan Boeing 727, men de ligner altså hinanden, mange alle sammen. Og der var en fra Air Algeriet. Air Algeriet var der en. Så er der også ved at blive mørkt der. Og det nåede jeg ikke op. Der var sådan en ældre en. Der er sådan nogen, der er lidt sådan ældre. Men altså, man skal også have, det er ikke alle fly, der må flyve ind i Europa. Det er kun flyselskaber, der er godkendt. Så der kommer ikke sådan en masse mærkelige gamle skrammelfly fra Rusland. Sådan gamle russiske fragtfly og mærkelige, for de kan ikke få lov til at flyve her. Og der er alt muligt mærkeligt flyselskaber nede i Afrika. Og ja, i Sinestorm, de har ikke Agea, det er græsk, så man skal sikkert til Athen eller sådan. Og den skal til Athen, der er 2.400 km, det er en Airbus 321. Den skal til Athen. Dernede. Så der er nogen, der man kunne sagtens tage et weekendsrejse, de er dernede. Der flyver de så mod tiden, så de kommer den her kl. 10 om aftenen, når de flyver den vej.
så det kan de jo godt nå at flyve tidligere om eftermiddagen, og så kan man nå at flyve til New York, Las Vegas, Los Angeles. Altså, hvis man flyver fredag 3-4 stykker fra London til Los Angeles, så lander man der nærmest om fredag eftermiddag også. Det kan vi se en anden gang, det glemte jeg at kigge. Lokaltid og sådan, jeg ligger bare og glor for sjovs skyld. Nej, nu flyver de imod tiden. De sidste tager den flyvetid, de tager plus de tidszoner. De flyver gennem to tidszoner og sådan. Airbus 321. Nej, det er jo mennesker, der har et helt andet liv som mig. De er jo vant til at rejse, så de har et andet normalt liv. De har penge og opsparing og sådan ting. Går hans kamera helt amok, det kan jeg ikke holde ud at kigge på. Hvis det blinker sådan der, må jeg lige skifte. Jeg kan ikke holde ud, at det blinker sådan der. Det bliver træt. Så den skal til London, Zürich. Så den flyver jeg også fra London til Zürich. Er der også næsten, der er der en time i hvert fald. Altså Danmark er plus en time i forhold til England. Zürich, det er der, det er Schweiz hernede. Ej, jeg kan ikke holde ud, hvis kameraet, fordi jeg flimmer sådan helt. Sådan, så ikke hvad du har. Det er sådan en Airbus 320. Ja, så tager måske en halvanden time at flyve, og så plus lægger, og så flyver den igennem en tidszone også. Se, det ligner altså en anden alle sammen. Men det er også fordi London Heathrow er jo hop for British Airways. Jeg mener, at lige har tre bolser tilbage og så. Det er jo meget sjovt, og det er fordi der er sådan en regnbue. Tre bolcher tilbage af de der nørkede bolcher her. Der er mange af de der ruter, det er sådan nogle, hvis man skal til at lege med den der Microsoft Flight Simulator, det er sådan nogle, jeg kommer til at flyve en gang måske. Ja, den skal til Jersey, det er den der ø, der ligger henne med faktisk sådan en Airbus 319. Jersey, det er den der ø, der ligger dernede. Jeg mener, det er en engelsk ø. Sådan en skatteparti. Jeg gider ikke at følge de der fly lige nu. Jeg ligger bare og glor. Man godt kan blive fly, så er det meget sjovt at sidde og glor på. Nu driller min mus. Jeg skal lige lægge mig ned. Jeg kan ikke sidde sådan her. Det er sjovt, der er lyd på os. Optager lyden for flyene også. Jeg tror, der er sådan en speciel sådan en Zoom-mikrofon. Jeg tjekker min mobil. Men jeg fryser, og der er 11 grader ud, og så slår min varme fra herinde. Så
Den skal til Krakow. Det er en Airbus 320. Krakow i Polen. Skal til Madrid, det er så en Airbus 321. 5 år gammel, der er 1250 km til Madrid. Madrid er altså i Spanien. Den ligger dernede. Jeg har ikke set nogen til Paris endnu. Eller til Amsterdam. Jeg har ikke set nogen til Berlin, har jeg ikke set. Eller Frankfurt. Jeg så en Finnair. Jeg så et Finnair fly, der fløj mellem Madrid og London. Det er jo ikke det Finnair, altså Finnair fra Finland. Og vi lavede en rute fra Madrid i Spanien til London. Det svarer til SAS i København, der laver en rute fra Athen til Madrid eller et mærkeligt sted. Og hvor var den skulle ind? Den skulle til Madrid, tror jeg det var. London, Madrid. Så 150 km. Så mange af de der flyture i Europa, det er sådan enten de under 1000. Under 1000 eller mellem 1000 og 2000. Altså Europa er jo lidt lille i forhold til USA. Det er jo rutefly, det her, det er jo ikke charterfly. Charterfly, der er altså på ferierejse, de flyver ikke herfra. De er mennesker, men der er også nogle af dem, skal altså også på ferie, men de så dem flyver til København. Det skulle være en SAS Airbus 320, 5 år gammel. Det må være den, der er bag den. Den er lige for sig, den der take off, den her. Nej, det er den, der skal til Istanbul. Og så har vi en SAS bagved. En Airbus 320, der er 5 år gammel. Så der er 980. Altså København i Danmark. Der. SAS er nærmest ved at gå konkurs. SAS taber sygt mange penge. Så det er mærkeligt, at SAS ikke kan tjene penge, og de andre kan altså godt. Turkish Airlines, for eksempel der til, at de bliver ved med at købe fly. SAS har underskud hele tiden, og så får de en masse gratis millioner og milliarder fra staten, ikke? Det kan være, at deres lønninger er måske meget højere end alle andre selskaber. SAS' omkostninger er meget høje, fordi de har værksteder og flymekanikere og sådan noget i Danmark, Sverige og Oslo er de dyreste steder i hele verden. De har bestilt nærmest flere hundrede fly, de der Turkish Airlines, de udvider helt vildt. Så den er også, det er sådan en Airbus 321, kun 4 år gammel. Der er 2.500 til Istanbul. Men der bor altså, jeg ved ikke, mange mennesker, der bor i Istanbul. Også mange millioner. Så det er sådan et splinternyt fly også. Ja,
Nej, det sidste nye model, mener jeg. Sådan en af 321. Jeg har ikke set nogen af de der Boeing 737 MAX. Jeg ved ikke om de har fået flyveforbud, grund af at der var noget med døre for alle dage. På den der Boeing 737 MAX 8. Og der er også nogen der hedder MAX 9 og 7. Så det er sådan en stor en, så er det ikke om det er en Boeing 777 eller 87. Ja, det er en 777, den er 22 år gammel. Montreal, det er også Canada. Deroppe, Montreal i Canada. Jeg kan også høre det på motoren. Motoren lyder sådan lidt anderledes. Det er nok stadig den rigeste 10% af verdens befolkning, der ligger og flyver rundt. Altså de ligger og flyver rundt på sovskyld og tager på weekendsrejser i andre lande og sådan. London, Pittsburgh. Det er sådan en Dreamliner der. Boeing 787. Den skal langt, skal til Hong Kong. Der er næsten 9.700 km. Næsten 10.000 km. Så der er også nogle til Tokyo, men jeg tror det er kortere. Og der er også nogle til Manila og sådan noget. Helt derned. Manila og til Australien. Så det er langt. Så det gider altså ikke at følge. Det tager mange timer. Lige til Hong Kong, 10.000 km væk. Så det vil altså tage lang tid med bus og tog. Altså det vil tage flere måneder, så bare langsomt at tage tog dernede og bus. Og tage flere uger at komme dernede jo. Det tager 12 timer eller sådan noget. New York 5.600 cirka, 27 år gammel. Fra 1997. New York. Så den er næsten 30 år gammel, den der.
var en, der kørte. Det var det den igen.